Hej og velkommen til BogTube. Kender du Frans? Det er ham, som du ser her på forsiden. Og Frans, han er ellers egentlig sådan en rimelig rolig dreng, der godt kan lide at slappe af, spise god mad og passe godt på sine dyr. Du kan lige se ham her. Men i dag så sker der altså noget nyt i Frans' liv, og det er, at der starter en ny dreng i klassen. Og han er ret anderledes end Frans. Du kan lige se ham her. Han hedder Karl, og han har et kæmpestort ar ned igennem hele ansigtet. Og du har sikkert gættet allerede, hvordan det går Frans og Karl, hvis du har kigget her på forsiden. Og den her bog, den hedder altså også Frans kommer op og slås. Og hvordan det videregår de her to drenge, det kan du altså læse i serien om Frans. Der er kommet en hel masse bøger i serien, og du kan finde dem alle sammen, hvis du følger det her link, jeg har lagt her. Det her, det er bog 1, og den er der både som e-bog og lydbog inde på e-reolen Go. Og så er den lige 16, og den er så tyk her, og du kan lige se lidt mere, hvordan den ser ud indeni. Jeg synes, du skal finde den her bog og den her serie, hvis du gerne vil læse om drenge, om dyr og nye klassekammerater og lidt om slåskampe. Rigtig god læselyst.